Velkommen til rejseprogrammet.dk, rejsefilm fra hele verden. Stod godt op her i den tidlige morgenluft. Der er Bergen en lille smule frisk. Men jeg skal nok heller ikke ud til byen. Til gengæld, de færger, der ligger lige derovre, de skal forhåbentlig have mig med hele vejen op i fjorden, op i Sognefjorden. Hver morgen afgår ekspresbåden fra Bergen. Den sejler hele vejen ind til Flåm, men undervejs er det muligt at stå i steder som for eksempel Bale Strand eller Vik. Så jeg er kommet op på færgen. Vi er klar til at sejle ud af Bergen, og så op langs kysten og ind i fjorden. Og lige stå og følge hele ruten, hele vejen herop. Først ind imellem alle de små øer, og så ind i fjorden. Selvfølgelig en ting at se det på et landkort, og jeg glæder mig til det at se, hvordan det ser ud i virkeligheden. Så kommer vi endelig afsted. Motoren den buldrer godt afsted, og vandet det sprøjter op, og vi sidder der. Bergen, det begynder til småt at lægge sig en lille smule i baggrund. Og foran, der ligger Norge, der ligger fjordene, der ligger smukke, smukke Norge. Mens vi sejler opad, så kommer vi ind igennem de her små bitte områder, hvor der er helt snævert. Man kommer tæt på bredderne. Der går lidt får og græsser herinde. Der er små bitte landsbyer ved bredderne. Der er simpelthen masser af tusinder af små bitte øer. Nogle af dem helt mikroskopiske, nogle af dem selvfølgelig lidt større. Hvis der er noget, der definerer Norge, og ikke mindst Vest-Norge, så er det fjordene. Der er utallige af dem, men Sognefjorden er faktisk verdens længste fjord. Den er over 200 km lang og går faktisk halvvejs igennem Norge på vej mod Sverige. Så det er også det er den rigtige fjord at vælge, hvis man er til fjorde til skøn udsigt. Nu er det jo en smuk og idyllisk tur op igennem fjorden, og der er mange turister med, der skal op og se fjorden. Men det er faktisk ikke kun derfor, at bådene sejler. De sejler også som nærmest busser på fjordene, og derfor ligger vi også til i alle de små landsbyer, vej op langs kysten og ind i fjorden. Når man står udenfor, så kan der godt blæse en hel pelikan, og det er vigtigt, at man har sin vindtætte jakke på. Men heldigvis kan man jo lige sætte sig indenfor, hvor der er indrettet med flysæder, store vinduer. Man kan sidde og nyde fjorden en lille smule inden fra båden. Det er simpelthen helt enestående unikt at bare stå her. Det larmer, blæser, men det ser fantastisk ud. Når man så sidder her, selvom det er sommer, og man kigger ud på siderne, så ser man sne oppe på bakkerne oppe i fjellene, og det smelter langsomt, det bliver til vandfald, det bliver til floder, som langsomt drisler ned ad siderne. Det er da, det er guldeskønt. Fjordene er blevet skabt i istid. Det er simpelthen is og gletsjer, der har mast sig ned igennem landskabet. Den sidste istid, omkring 10.000 år siden, var med til at skabe det her, man står og ser på. Når National Geographic har været med til at kort fjordene i Norge, så måske verdens smukkeste sted, der kigger man ud, og så forstår man godt, hvorfor. Så kommer ind i grenene på fjordene, så bliver udsigten endnu mere dramatisk. Fjellene kommer tættere på, og siderne bliver endnu stejlere. Så har kaptajnen lige meddelt, at næste stop det er Midtfjords. Og så tænkte jeg jo, Midtfjords, det er da et mærkeligt navn for en by. Men det er heller ikke nogen by, for Midtfjords, det er præcis, hvad det lyder som, nemlig midt i fjorden. Og stoppet her, det er de to både, der ligger sig ved siden af hinanden, så man tørskoet kan gå over i den anden båd, og med den komme til Gudvang. Jeg skal nu ikke til Gudvang, jeg skal videre ned til Flåm, så jeg bliver her på båden. Så er vi endelig kommet til Flåm. Det er helt inde i bunden af fjorden. Det er også målet for min rejse. Det er så langt, som bådene sejler ind. Nu vil jeg glæde mig til at se, hvad det er for en lille by.
rejseprogrammet.dk. Det er gratis, det er dansk, det er levende billeder fra nær og fjern. Rejseprogrammet.dk. Det er rejsefilm fra hele verden.